Velkommen til 14-nyhederne på Overmark. Mit navn er Andreas Maggaard. Teatergruppen er endelig kommet i gang, og så har Green Belt Movement været ude og plante træer. Men vi starter et helt andet sted, nemlig hos de elever, som skal leve en uge som kenyanske løbere. Vi har været ude og besøge sportsafdelingen på Ore Efterskole. Jeg hedder Lasse Jørgensen, og jeg er en af 3 lærere på sport på Kenya her i uge 51. Hvad er det, I går og laver? Vi prøver at give eleverne en oplevelse af, hvordan det er at være ung og sportsudøver i Kenya, og de skal prøve at leve som en kenyaner med, hvad det nu indebærer af træninger og spise som en kenyaner og have sådan en dagligdag og et indblik i, hvordan en ung kenyaner lever. Hvad er jeres mål med den her uge? Målet er at komme så tæt på det kenyanske liv. Det er selvfølgelig svært, når vi er på en helt anden breddegrad. Vi prøver med lidt teori, og så prøver vi med lidt praktisk at give dem det her indblik i at leve som en kenyaner. Hvor langt har I løbet indtil videre, og hvor langt vil I løbe? I dag der skulle de have den oplevelse, at de skulle løbe i skolen. Der er nogle kenyaner, de løber 20 km for at komme i skolen. Vi nøjes med at løbe 6,5 km i dag, og så i morgen der skal de ud og løbe noget interval, noget der hedder 17 gange 2, hvor de løber 17 gange af 2 minutter, og så har de 1 minuts pause imellem. Og det bliver noget med noget højdetræning, som de også bruger rigtig meget i Kenya. Højdetræning er selvfølgelig lidt søgt, i og med at vi ikke kommer op i samme højder som i Kenya. Ja, og vi fortsætter med at tage et kig ned til teatereleverne, for at finde ud af, hvad der i virkeligheden sker nede på bundestedet. Hvilket hold er I på her i Kenya? Vi er på teaterholdet. Ja, hvad laver I? Vi laver en film om frygt. Kan I uddybe lidt, hvad går filmen ud på? Altså, vi filmer fra vores forskellige linjer, så håndbold, teater, musik og fodbold. Og så handler det sådan om at overvinde frygten. At man sådan er virkelig nervøs, inden man går for eksempel ind på scenen eller ud og spiller kamp, og så man ligesom overvinder frygten, ved det går godt. Ja, så vi bruger Karen Bliksens citat. Du ved kun, hvornår du helt præcis er i live, når du begår dig blandt løver. Det lyder godt. Bliver de gode? Ja. Ja. Vi har faktisk gjort meget ud af dem, Ja, så vi har regner også med lavet at få godt nogle resultat. løvemasker, så det bliver lidt sådan lidt afrikansk også. Ja. Vi håber på, at vores idé er det sådan lidt med, at vi sådan fortæller lidt om vores liv, og så vi håber på, at Kenya vil give deres svar på vores film. Ja, vi prøver at få det afrikanske lidt ind over vores liv. Det lyder rigtigt. Det glæder vi os til at se. Mange tak. Og til slut har jeg ude at besøge Green Belt Movement, hvor særligt én person var begejstret for projektet. I dag mødtes en flok forventningsfulde unge mennesker for at deltage i et projekt omkring Green Belt Movement. Green Belt Movement er en kenyansk organisation, der arbejder på at genskabe den tabte kenyanske skov. Særligt én person har glædet sig til denne dag, og han har også store forventninger til dagen. Altså, jeg har rigtig mange høje forventninger faktisk, for det er en dag, jeg har glædet mig virkelig meget til den. Og det har været sådan, at jeg faktisk ikke kunne sove, og det virkelig har kilder i maven, og jeg har virkelig kommet med at mærke, at det var en stor dag for mig. Ja, fordi der er en historie mellem dig og træer, ikke? Jo, fordi altså, jeg planter jo rigtig mange træer derhjemme, og det har jeg virkelig savnet, efter jeg kom herned. Og så er det bare dejligt for mig at komme herned, og så virkelig få at vide, at jeg skal plante træer i dag. Og også fordi, at du godt lide det der med at gøre en forskel, især for verdenen, ikke? Jo, altså det kan godt være, at det er et lille skridt for mig, men på længere sigt er det jo et stort skridt for menneskeligheden. De unge mennesker blev instrueret i, hvordan træerne skulle plantes, hvorefter de skulle ud på egen hånd og plante løs. Gruppeleder Marlene Klante forklarer her, hvad Green Belt Movement går ud på. Green Belt Movement er jo en kenyansk træplantnings- eller naturgenopretningsorganisation, som vi har besluttet at undersøge her i vores Kenya-uge. Hvad vil I forsøge at gøre i den her uge? Jamen, vi vil jo forsøge flere ting. Vi vil både læse og skrive om bevægelsen. Der kommer nogle artikler forhåbentlig til vores bog. Men så har vi også lavet noget praktisk nu her bagved, kan man se, at der er blevet plantet nogle små træer, og eleverne har sat navnesedler på, så de kan opleve, hvordan det er at plante et træ og følge et træ. Må I eventuelt til at snakke med nogen fra Green Belt Movement? Ja, det er også planen. Altså, vi har addet også på deres Facebook-gruppe, så nu skal vi se, om vi kan finde nogen derfra, som vil læse interviewer omkring deres arbejde. Det er jo en kæmpe stor organisation i Kenya, og noget af det, de arbejder for, det er jo, at for 50 år siden, der var
30% af Kenyas areal dækket af skov. Nu er det kun 2%, og det betyder, at der er stor ørkendannelse, specielt i de nordlige områder af Kenya. Mathias Uldum fik i dag lov til at udleve sin passion for at plante træer, og det var bestemt en dag, der behagede den unge midtjyde. Den har virkelig været fed. Altså, det er tæt på at sige, at det faktisk er den fedeste nogensinde. Den har virkelig været god. Faktisk en af de bedste i hele mit liv. Og det har bare været så fedt at komme ud og bruge noget energi på virkelig det jeg brænder for. Og det er virkelig det med at plante træer og gøre en forskel. Ja, og du kan virkelig mærke, at du kommer tilbage til de gamle rødder. Jeg kan virkelig mærke, at den energi, jeg har manglet inde i mig, den er kommet tilbage efter det her med at plante træer. Og det har sgu gjort mig glad. Det var alt for i dag. Tak fordi I så med.